Det er utrolig vigtigt at give skæggegamer deres grønt. Unger her, de har brug for det, der hedder 80% insekter og 20% grønt. Stille og roligt, så ændrer du den mængde, sådan, så når de er omkring 1 år eller halvanden, så er det modsat. Det vil sige, der skal de have 80% grønt og 20% insekter. Det jeg giver dem her, det er sådan en standard morgenmad til dem. Her der er lidt feltsalat, der er en lille smule kål, der er noget tomat. Jeg fjerner godt nok det inderste i tomaten. Så er der lidt gulerod, og det er vist det for i dag her. Og så er der så selvfølgelig vitaminpulver på. Mængden af vitamin og kalk ændrer sig også i forhold til din skæggegames alder, så det er vigtigt lige at huske at få tjekket op på det, så du ved præcis, hvor meget det er, din faktisk skal have. Det jeg gør, er, at jeg blander sådan en tallerken her, sørger for, at alt er i mundrette stykker. Det må ikke være større end bredden på din skæggegames øjne. Det er sådan en maks størrelse, for ellers kan de ikke synke der. Og især de små her har ikke lige så stærke tænder og bid som de voksne. Derfor er det ikke sikkert, at de kan bide det over, hvis det er større. Men sådan ser det ud. Værsgo, venner. Og så får de lov at gnaske det. Der er mange, der kommer og siger, at de har svært ved at få deres skæggegame til at spise grønt. En måde, du kan gøre det på, er simpelthen bare at være mere stædig, end de er. Lige med unger, der er det jo trods alt vigtigt, at de får en del protein, altså fra insekter og så videre. Så lad være at køre stædighedsspillet fuldstændig ud. Det du kan gøre med for eksempel den her størrelse unger, de kan sagtens klare, at man ligesom pusher grænsen lidt. Det vil sige, hvis de ikke vil spise deres grønt om morgenen, så gør det, at du venter. Du venter og tilbyder dem noget nyt. Prøv dig frem lidt forskellige ting. Det kan være, at der er noget andet, der er mere interessant for dem, eller noget, de slet ikke er vant til, og derfor ikke kan finde ud af at spise endnu. Det du så gør, det er, at du venter til klokken er 4-5 stykker om eftermiddagen. Så længe trækker du altså det her stædighedsspil ud, og hvis de stadig ikke har spist deres salat der, så kan de få nogle insekter. Men jeg lover dig for, hvis du kører det her i 2-3 dage, så begynder de faktisk at spise deres grønt. Så altid sørg for det grønne først. De sulter ikke sig selv, det lover jeg dig. Hvis det er, at du har en sund og rask skæggegame, så vil den aldrig sulte sig selv i stædighed, fordi den hellere vil have insekter. Og ja, den vil hellere have insekter. Det er ligesom børn, de vil også hellere have slik. Det betyder ikke, det er sundt for dem. Så husk endelig de forskellige mængder, som din skæggegame skal have.